En computer! Så skal jeg... hacke. Sådan, Tails! Stedet er trods alt intakt. Jeg må finde den næste kaosmaragd, hvis det skal forblive sådan. En transportring! Endelig noget, jeg kender. Ikke igen! Han springer hele stedet i luften! Altså, alle? Det er jo ligesom fjerde gang, du bruger den. Skal vi danse, Kopisonic? Lad os prøve Quickstep. Kaos! Jeg tager dig helt tilbage til 1999. Fundet! Den skal tilbage til Tails værksted, før Eggman regner vores plan ud. Jeg må vist afsted hurtigt. Stadig let. Udfordring er godt. Så er det nu. Hey, jeg har da fået ret godt styr på det her. Det er gode odds. Jeg mangler bare én knap. Jeg kunne blive ved hele natten. Jeg må ud af det her. Jeg skal bare finde en transportring mere. Nu kommer jeg, Eggman. Jeg har fået déjà vu. Har jeg været her før? Så får jeg brug for den sidste kaosmaragd, Eggman. Jeg taber aldrig. Det nytter ikke. Jeg kan ikke skade den. Det vil være en smule lettere med den kaosmaragd, Eggman. Kan jeg overhovedet finde på flere æggejokes? Så gør vi det. Lad os prøve at vende situationen. Mand, det vand ser koldt ud. Måske bør du slet ikke komme ned. Godt klaret. Nej, det er helt fint, Omochao. Ikke noget. Jeg må hellere skynde mig. Ikke godt. Okay, så skal jeg bare i kontakt med Tails. Okay, jeg er klar. Okay, vand dumt. Eller værre end sædvanligt. Så er der en tilbage. Forfriskende. Jeg tror, hvis du er den eneste her omkring, der står for at æde, fede dum Botson. Nej, vent, jeg har en til. Mander, det her må være pinligt for dig, Eggman. Så var det din mesterlige plan? For langsom. Vent, sagde du lige? Wow, den var noget forbi, var æggehoved? Helt sikkert. Din plan er lige så falsk som dit overskæg. Det går ikke så godt for dig. Skal vi ikke give den en på skallen? Boom! Det går ekstremt dårligt for dig. Sikke du hjælper, Eggman. Sluk ham dog, mand. Tak. Er der en anden? Hvem? Så altså aldrig? Så det var her, Eggman blev af. Det er som en miniversion af den såkaldte storby, han byggede. Mand, det vækker minder. Det kan den. Omochao. Tails! Tak! Og mig, der tænkte, at jeg bare ville vade lige igennem lavaen. Ja, det var planen, Omochao. Der er den! Der er den! Transportringen! Det her bliver slet ikke let. Det ser svært ud, men hellere herinde i labyrinten. For let! Jeg burde nok se at få skrevet min sejrstagelser. Eggman, hvad laver han? Hvad har Eggman gjort? Jeg må stoppe ham, før han river hele verden fra hinanden. Hvad så, blikdåse? Du ser træt ud. Lidt olie. Wow. Hvad sker der her? Ja, du har glemt at regne én ting med, Eggman. Dit tab, min sejr, Eggman. Jeps, det vidste jeg godt, Omochao. Jeps, nu husker jeg det.